folkens. Hvad så? Vi har lige hurtigt set noget, vi har tænkt os at tjekke ud med jer. Ja. Der er folk, der har været i gang med et eller andet sten. Og så se, hvor mange sten der er rundt omkring. Prøv at se dem her. Ja, jeg skal prøve at fjerne det der lort. Okay, jeg fjerner lige. What the fuck? Har de prøvet at få den her sten op, eller hvad? Ja. Yeah. Og folkens, det her skal I seriøst ikke gøre, når I bliver store. Eller, hvis I gør det, så får I meget skæld ud. Så. Ja, og hvis I gør det her, så gør det altså bare net. Jon, kommer du lige og hiver den her tilbage? Ja. Så. Hiv den lidt tilbage. Det her skal I heller aldrig gøre derhjemme på det. Det gør bare næs. Værsgo. Ja. Okay. Kom der, Jon. Okay, Se, hvad jeg sagde. Det skal I aldrig gøre, når I kommer hjem. For satan, den dumme sten. Nå, vi har tænkt os at gøre det her projekt videre. Så... min pik! Ja. Prøv at filme der, Jon. I will walk away, people! I have det, torsk! Det var sådan, jeg kendte. Hey, se, der er min fodboldskutter. Hvem fuck har stjålet den? Anders! Har du stjålet den her? Nej. Men jeg har stjålet din højder. Ja, det har du kraftedeme. Hvor nu kæft, du ikke? Ja, men sådan skyder jeg seriøst ikke højder. Op med den, Jon. Anders, hvornår skal vi egentlig lave det der, alt det der, de har gjort? Eller alt det her? Nu? Okay. Hey, der er egentlig noget, jeg lige hurtigt havde tænkt på. Nej, fodbolden bruger jeg sgu da ikke. Jamen, prøv at putte den ned i. Nej! Så bliver den jo bare flad. Den er fodboldlavet. Ja. Det kunne godt være, den er lavet til fodbold. Ja, det er sgu da også en fodbold, dumpap. Hvad tror du, det var? Jeg tror, det var en håndbold. Jeg tror, det er meningen med. Jeg tror, det er meningen, man skal putte fodboldblod i den. Nej. Jo, så man kan skyde til dem. Nej, Anders. Må jeg se? Ja, det her. Kan I se, hvor beskidte fingre jeg har på? Ja. Kom nu, Anders. Ja, efter at have været nede i jorden en enkelt gang. Nå, men mig og Anders, vi har tænkt os at lave det tilbage. Kom, Anders. Vær lige lidt. Ja. Okay, prøv at se her. Nej, det var ikke det, der var meningen. Hey, Jon, prøv lige at vise dem det, vi lavede for forleden dag, hvor du gyngede mig. Så jeg har lavet den der smash lige ind i maven på dig. Nå. Det kan I se i næste afsnit. Det kommer om lidt.